Kirketorvet den første april 2019, der kører klokken 6.05, kørerlinje 179 imod Lyngby station, videre Charlottenlund, Hellerup, Gentofte. Klokken 6.25, kørerlinje 169 mod Lyngby station, videre Gentofte, Hellerup, Charlottenlund. Klokken 7.06, kørerlinje 176 imod Emdrup Torv. Klokken 7.14, kørerlinje 176 imod Skorshoved Strandvejen. Klokken 0.30, kørerlinje 169 imod Charlottenlund station.